Nu en lækker dag starter. Er du klar? Ja, skam. Word feud. Det er overhovedet ikke dybt. Hvad er jordløs her, ikke? Jo. Bare 3, 2, 1. Jeg tjekker lige, den vinklen er god. Den gynger den her. Så er den klar. Nu kører vi bare. Du finder du baglænder? Ja. Der skal lige varme vand ind i basen her. Så vi kan snakke. Jeppa! Kør din dobbelt. Lander på benene? Ja, semi. Kom så fyr baglænder. Jamen, jeg kommer ikke til at lave den der fede en. Fødder ud i luften. Kan vi se den tæller, ikke? Jo, damlet nu. 3, 2, 1. Jones, herfra kunne man få nogle rigtig fede vinkler. Prøv at fyre nu. Okay, er du klar? Ja. Jeg kan ikke finde ud af, at den måde drejer den. Fuck, altså det føles så ubehageligt at gøre det. Altså det der, jeg ved ikke, hvad jeg lavede i luften. Nej, det ved jeg heller ikke. Hold da, jeg hopper lige. Wicked. Skal jeg lige filme det op, man? Så skal jeg tænke her. Jeg gør bare altid det der med foden, det er så irriterende. Jeg kan ikke holde sammen med ben. 3, 2, 1. Au. Gør det ondt? Ja. Om vinklen er god. Er der vand på kameraet? Den er god. Ja. Også når jeg hopper. Er det det? Sindssygt den der. Ja. Den er fint nok, der er ikke noget. Kom igen. Er du klar? Den er klar. Ja, kør. Slutter.